Ja, her der har vi månens forskellige faser. Nede i bunden kan vi se fuldmånen, også der hvor varulvene kommer frem. Oppe i toppen kan vi se ingen måne, altså det øjeblik hvor månen den ligger omme bag jorden, og vi slet ikke kan se den. Og det kan godt være lidt svært at forstå det her, men nu vil jeg prøve at forklare det lidt nærmere på nogle illustrationer, som jeg selv har lavet og vil tegne på. Her har vi så jorden. Den røde streg har jeg tegnet for at angive jordens hældningsakse. Hældningsaksen er 23,5 grader og er faktisk årsagen til, at vi har årstider. Men vi har også en smuk sol. Solen sender sine varme stråler mod jorden. Jorden drejer rundt om sin egen akse. Det tager den kun cirka 24 timer. Det er med til, at vi også har nat og dag. Jorden drejer også rundt om solen i en ellipse, og det tager den cirka 365,25 dag. Jorden har også en måne. Den har en bane rundt om jorden, og den er en måne om at komme hele vejen jorden rundt. Månens bane er også en ellipse. Lige nu kan vi se, at månen er fuldt oplyst af solens stråler og har en fin fuldmåne. Men nogle gange ligger jorden imellem sol og måne på sådan en måde, at jorden ligger for solens stråler, og så har vi en måneformørkelse. Dette skete sidst i 2015. Det sker dog ikke hver måned, da jorden og månens baner er lidt forskudte i forhold til hinanden, men lige nu har vi bare en fuldmåne. Faktisk er det kun halvdelen af månen, vi kan se. Med denne her streg her vil jeg nu forklare, hvorfor. Og det er fordi, at på denne her side her, det er den, der skinner mod solen. Det er den, som solen kan se. Der er ikke nogen sol herhenne. Så det her, det vil altid ligge mørkt for os, men vi vil altid kunne se denne her side her. I sin bane rundt om jorden vil vi kunne se mere eller mindre af månen. Hvis månen nu flytter sig herhen, vil det vi kan se nede fra jorden af månen være aftagende. Og det er fordi, at herhenne, der er lyset igen, og her har vi ikke noget lys, så vi kan faktisk kun se det her af den. Men hvis månen bevæger sig herhen, ville vi faktisk kunne se meget, meget lidt af den. Og det er fordi, at nu kommer solen stråler herfra, jorden er her, og det er her vores øjne de er. Og vi vil ikke kunne se den herfra, fordi at der ikke er noget lys herude igen. Hvis månen bevæger sig herhen, vil vi kunne se en tiltagende mere og mere af månen. Og så håber jeg, at I har kunnet forstå og fulgt med i mine forklaringer om månens faser, og hvis I ikke kunne det, kan I kigge på det næste billede.